Så blev det endelig min tur til at blive konfirmeret og holde tale. Det der med at holde tale, det er nok ikke sådan lige mig. Men det med PowerPoint, det kan jeg finde ud af. Så hvordan skulle jeg holde tale, hvis det ikke var i form af en PowerPoint? Som der er mange, der har sagt til mig, så går tiden utrolig hurtigt. Jeg er allerede 14 år, og som alle siger, ej, så længe siden er det da heller ikke, du kom til verden. Men det må det jo være. Først og fremmest vil jeg gerne sige tak til jer alle, fordi I er kommet for at fejre mig. Det betyder rigtig meget. Uden jer ville det ikke have været det samme. Og mange tak for alle gaverne. Derefter vil jeg gerne sige tak til mor og far for alt. Og stort tak for festen. Puha, hvor har jeg været besværlig. Det ved jeg godt. Men vi fandt det ud af det hele. Og mor. Mange tak for hjælpen med alle mine skader. Nu kan man bare se, sådan som i sidste uge, da jeg lige valgte at skade min pegefinger. Tak for hjælpen, mor. Og det billede, det er altså fra da jeg var lille og brækkede mit håndled. En ting, jeg altid har undret mig over, det er, hvordan det kan være, at jeg altid bliver spurgt, er du ikke Claus' datter? Det er jeg jo. Men hvordan kan det være, at de fleste spørger om det? Er det fordi, vi ligner hinanden, eller hvorfor? Det har jeg prøvet at finde ud af. Jeg synes nu ikke, vi ligner hinanden. Nej. Du er sgu kønnere. I hvert fald ikke der. Men der kan det nok godt være, at vi har en sammenligning. Der ligner vi da bare lidt hinanden. Så jeg gør meget. Min mor, de ligner i hvert fald heller ikke. Det synes jeg ikke. For det hvide øjnene. Men bare fordi vi ikke ligner hinanden, betyder det jo ikke, at vi ikke er ens. Vi er ens på mange måder. For eksempel så har de et hokus pokus, jo smittet af på mig. Og vi elsker da begge at shoppe, især på fars penge. Vi hygger os altid, så vi ligner ikke hinanden, men alligevel ligner vi hinanden meget. Ja. Vi har haft en masse dejlige ferier og ture, hvor vi har hygget og slappet af. Vi har badet og shoppet, og så har vi kørt rutebarn. Jeg kan huske, da jeg var lille, og vi var på ferie i Tyskland, der var de 3 vigtigste ting, at der var et godt badeland i nærheden, at der lå en rutebarn i nærheden, og at der altså var en god iscafé, fordi vi skulle have dagens is. Håber jeg nu med så. Ja, der. Og det der billede, vi så kan se, det er fra 2012, da vi var i Leipzig og fik dagens is. Udover vores ferier, så har vi jo også været en del gange nede og se håndbold i Tyskland. Det har også været mega hyggeligt. Vi har fået taget billeder med mange af dem, eller det er jo nok mest mig, der har fået taget billeder med dem, og det er, mor, du har ikke fået taget noget som helst. Nej. Far, der har fået taget 1, men det er billederne fra Flensborg sælgekampen. Jeg skal lige se her. Ja. Jeg må jo nok indrømme, at jeg altid har været fars pige. Også selvom jeg har holdt med mor. Og fars pige må jo alt, og det ved du også godt. Vi har haft mange hyggelige ture, for eksempel da jeg gik i børnehave, og jeg så lige fik fri, fordi vi lige skulle flyve en tur til Oslo og købe en burger og så hjem igen. Eller når vi har været på flyvergrillen. Men her til senere har vi jo ikke lige fået en tur. Der har vi været ude og gå om sommeren. Og det er så et billede fra da jeg var lille, og fars pige må stadig alt. Jeg har også altid elsket, når vi har leget med modeltog. Det har bare været det bedste af alt. Det gør vi heller ikke rigtig mere, men til gengæld er jeg begyndt at interessere mig en masse for biler og Formel 1. Afsporing, det var et af de ord, der blev brugt rigtig meget, hvis et tog væltede. Og så skal det lige stoppe her. Så vil jeg også gerne have lov til at sige mange tak til min søster, fordi hun altid har været der. Jeg kan huske, at mor har fortalt, at da jeg var lille, der skulle du aldrig hænge på mig. Og især ikke nu, der havde venner på besøg. Men alligevel, så var I rigtig meget sammen med mig. Jeg elsker dig. Og alt vores tøsehygge. Mange tak.
Nå, Kasper. Du slipper heller ikke. Hvis jeg tænker tilbage, så kan jeg ikke huske, at du ikke har været med i familien. Du har været som den storebror, jeg aldrig fik. Og Kasper, skal vi lige få på det rene. Jeg er bedst til at spille kort. Og jeg snyder ikke. Vi har spillet kort om morgenen, når nu at jeg lige har været hjemme her for at sove. Så kunne Maria godt blive liggende i sengen. For jeg skulle have lov til at spille kort med dig. Mange tak for det. Vi har alle tre haft nogle fantastiske ture, også selvom at det har været ude i en genbrugsbutik. For det er jo sket nogle gange. Så har det altid været hyggeligt. Mange tak I to. Jeg elsker jer. Så må det gerne skidt. Til sidst vil jeg gerne vise nogle billeder gennem tiden. Hej, hvor er det sødt, at du er alene. Det er fordi, din far han sidder og læser billedtekster. Den lugtede af fisk, den der.